Men i næste, vi skal se, er der noget, der absolut ikke lever. I dette udklip fra dagbladet Politikken kan man læse om nogle uhyggelige laboratorieforsøg med amerikanske drengebørns afklippede forhud. Tænk dem, disse purkes forhud bliver eksporteret til Danmark, hvor vi benytter dem til kosmetisk forskning. Oldtidens regulativer, at skære et stykke af barnets pik, før man ved, hvor lang den bliver. Sund fornuft, at længde er ej lig med lykke. Vi siger til manden med saksen for duft, vi behøver hver eneste stykke. Og elskovsnatten kan blive til gro, hvis klokkerne slet ikke ringer. Ofte man hører, er den inde nu, eller bruger du stadig din finger? Kæmp for den hud, I fortjener. Lad kraverne dække de konge blå, så bliver de også lidt pæner. Hvis jeg må komme med et forsigtigt forslag til kosmetikindustrien, så tror jeg, at man vil opnå langt større resultater, hvis man afprøver læbestift på forhuder, der sidder der, hvor de skal. Det er i hvert fald min erfaring.